står vi her i bunden af Vemmingbund, og hele det her blev skabt i omkring for 50.000 år siden, den sidste vareksilistid. Og vi står faktisk og kigger ud på en bundmoræne, der kører hele vejen rundt om. Der kører fra Dybbøl Banke ind til Sønderborg, og så hele vejen rundt og kører over mod Dybbøl Land. Og randmorænen, den er op til 25 meter høj nogle steder, og Vemmingbund er utrolig dyb fjord, eller hvad man kan sige, og er op til 25 meter dyb. Ja, så er vi på vej fra Vemmingbund op mod Broager, og som I kan se, så er det galt kuperet her. Vi er jo lige på toppen af randmorænen og på vej op ad den i hvert fald. Ja, så står vi på toppen af randmorænen og filmer ind over Vemmingbund, og tydeligt at se, at randmorænen kører over fra Dybbøl Land, fra Dybbøl Banke hele vejen rundt her nu, og kører over mod Broager Land. Og hvis I ser længere over langs horisonten herovre, eller så det landskab, vi kommer ind og ser her, det er jo så rent morænelandskab. Og længere over bagved har vi så også kommer alle de tidligere teglværker og Katrines Minde, og det som vi senere vil kigge på. Men her er tydeligt at se, at landskabet her er utroligt komplet. På små bakker generelt. Og så den højning her langs vandet rundt er så randmorænen. Og nede i hullet. Og dernede har vi så et lille morænelandskab, som også blev dannet her i løbet af de sidste 50.000 år. Så er vi kommet til Nybøl Nor, og Nybøl Nor er en delvis lukket sø, som er skabt også igennem den sidste istid. Nybøl Nor er en dødissø, og hele rundt om Nybøl Nor ligger der ligget utrolig mange teglværker, og i baggrunden ser I det sidste bestående teglværk, Katrines Minde, som er nu blevet lavet om til et museum. Nu står vi så her foran Katrines Minde teglværk, og et blandt dengang rigtig mange teglværker, der har lagt langs Nybøl Nor her. Netop fordi der var så meget ler her, og på grund af den dødis, der er lagt herude, er der rigtig mange sedimenter, der er afkommet fra de dødis stykker, der har lagt. Og, der har været op til 40 teglværker langs Nybøl Nor, helt fra herfra ud til Egernsund. Og nogle steder op til 18 meters dybde af ler, hvor de har gravet sig ind i landet. Skal der solbriller på? Skal jeg have med? Nej, det skal jeg på. Skal jeg have med, eller? På. Godt. Er du klar? Ja. Du siger til? Jeg er klar, jeg har været i 30 sekunder nu. Ja, så stop.